Kan du fortælle lidt om dig selv og din besætning? Jamen, jeg hedder Mathias, og jeg har ejer Dalsbakke Gård her sammen med min familie, hvor vi driver sådan en lille familiebrug med hvad hedder det, Ankuskøer, hvor jeg laver naturpleje. Jeg har 140 kreaturer og driver 150 hektar. Hvad gjorde, at du besluttede dig for at bruge minerallæk? Jamen, når man har dyr på friland, så det der med at finde det rigtige mineralblanding, det kan nogle gange godt være et cirkus. Og så faldt jeg i snak med Hans på et livsfærd, og vi blev enige om, at det nok faktisk var en god idé at prøve den her sommergarlic-blanding her på gården. Hvilke fordele oplever du ved at stille en mineralspand ud på marken i forhold til andre former for tildeling af mineraler? Ja, når man bruger mineralspand på markerne på den her måde, der shopper køerne selv i, hvordan de har behov for næringsstofferne. Et år som i år, hvor der har været meget tørke, der kan jeg se, at de har været mere i mineralspanden. Hvor i normalt år, der rører de dem ikke så meget. Det er jo et spørgsmål om næringsstofsamtænding i græsset. Har du set nogle forbedringer, efter du begyndte at bruge minerallæk? Når man... Jeg driver meget naturpleje, og på de her våde engarealer, der kan godt være en del fluer. Og især på den baggrund, der har jeg oplevet markant færre fluestik på yverne, og egentlig generelt færre fluer omkring dyrene, når de render og stikker på spandene. Hvordan oplever du mineralæks holdbarhed i de forskellige vejrforhold? Jamen, jeg har ikke et indtryk af, at mineralerne bliver slidt mere, når det regner eller blæser. Når det har regnet meget, så ligger der en lille hende vand henover, og den er lige til at hælde, og det går ikke ud over mineralerne, som jeg opfatter det. Oplever du en afvisende effekt over for insekterne, når du bruger sommergarlic? Altså, jeg var lidt skeptisk, da jeg hørte, at den her hvidløg, der er i sommergarlic, skulle afvise insekter. Jeg må bare indrømme, at jeg har set en markant forbedring i særligt buren på køerne. Kan du anbefale mineralæg til andre? Helt bestemt. Det er nemt at håndtere, og de er lige til at gå til, og det har en god effekt, og der er en god næringsstofsammensætning i dem. Så det vil jeg til hver en tid.